Iversen. Og du må være Oliver? Nej, jeg hedder Lars. Nå, sjovt. Du ligner ikke en, der hedder Lars, men jeg er en, der hedder Oliver eller Simon. Og det der tøj, det ligner ikke en, Lars han kan tage på. Nå, men kom ind for. Jeg har fået det overstået. Ja. Skal jeg bare tage plads her? Ja, værsgo. Tak skal du have. Og jeg vil bare gerne sige tak, fordi du har tid til mig. Jeg kan godt mærke, at jeg har brug for at få snakket lidt om, at... Inden vi begynder, er der lige nogle regler, du lige skal overholde. Okay, det er noget, jeg skal læse. Ja, værsgo. Tak skal du have. Jeg kan se her, der står tilladelse om oplysning af andre patienter. Det forstår jeg ikke sådan, tror jeg. Det er jo fordi, så kan jeg jo videregive dem, hvis det er, du har begået en forbrydelse eller sådan noget. Det er jo ikke fordi, jeg er sådan snærer i mine patienters privatliv eller og stjæler deres data. Nej. Det skal du ikke tro om mig. Okay. Forbud om musicaloptræden. Det er fordi, det er en arbejdsplads. Der skal ikke være noget med musik, dans eller noget som helst. Det er musiker, gøre. Det er ikke en dramaskole, det her. Det er en arbejdsplads. Nå, men... Hvorfor er du her, og hvad er dit problem? Ja, ser du, altså... Mit problem, det er, at jeg har en affære med min bedste vens kæreste. Jamen dog. En af dem er jo dum. Hvad mener du med det? Altså en af de der patienter, der har tilgivningsproblemer, eller hvad ved jeg? Okay. Nå, men fortæl videre. Okay, jamen... Min bedste vens kæreste, hun kommer her og fortæller mig for et par uger siden, at hun venter barn. Og så bliver jeg jo enormt chokeret. Altså... Men hvorfor er du chokeret? Og burde ikke være den bedste vens kæreste, hvor du er chokeret, når man skal være far til barnet? Nej. Det er jo mig, der er faren til barnet. Det er jo derfor, hun fortæller mig det. Hvor var du faren til barnet? Altså, hører du slet ikke efter, hvad jeg siger? Jeg skal lige få en ting på det rene. Jeg har en højtuddannet certificeret psykolog. Jeg lytter altid til mine patienters behov, når jeg gider nogle gange. Men alligevel, fortæl mig det lige igen. Så denne gang, så hører jeg efter. Okay. Min bedste vens kæreste og jeg har haft en affære i et år. Og for 2 uger siden kommer hun og fortæller mig, at hun venter barn. Og det er mig, der er faren til barnet. Men det er fantastisk, hvad er så problemet? Altså, problemet er jo, at jeg kan stå og miste min kæreste og min bedste ven. Altså, det er jo på ingen måde fedt. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre. Det ved jeg heller ikke, hvad hun skal gøre. Altså, jeg er jo ikke uddannet til sådan noget. Altså, jeg ved ingenting om børn. Altså, børn er ikke lige min speciale. Jamen, er du ikke psykolog? Læste du ikke skrive, hvad der stod på døren? Jo, Og hvad stod der? der stod Dr. Iversen, psykolog. Du er måske slet ikke Dr. Iversen. Måske. Altså, er du eller er du ikke? Nej, faktisk ikke. Jeg har til sig nemt. Ej, for nu snydt. Farvel. Hey, stop. Vent. Du skal stadig betale. Ved du, hvordan MobilePay fungerer? Og jeg betaler kun for rigtige psykologer. Hey, vent så lige et øjeblik. Du kan måske få dig til at dele de her visitkort ud, bare for at give mig lidt for mit omdømme eller sådan. Godt, han skrev min kæft på vejen med jer.